Hej, nu er det onsdag. Og jeg har en ting, jeg gerne lige vil snakke lidt med dig om. Jeg vil i hvert fald fortælle dig om det. Nu har jeg jo lavet en blog og nogle opslag og sådan noget omkring det her med humøret. Og hvad det egentlig er, der styrer vores humør. Og nogle gange, så jeg ved ikke, kan du huske dengang, du var teenager? Og hvis der så var et eller andet, der ikke gik ligesom du gerne ville have det, så blev du sur. Nogle teenager, de kan simpelthen være sure i dagvis. Det er virkelig, virkelig imponerende. Og det her med at være sur, hvis du husker tilbage på det, så er det typisk en måde at forsøge på at straffe dem der ikke har opført sig ordentligt på. Så kan man være rigtig, rigtig utilfreds. Sådan, det er virkelig det her. Og det handler jo rigtig meget om, at man giver sig selv lov til at lægge mærke til alt det, der ikke er rigtig godt. Alt det, man bliver ked af, eller træt af, eller forurettet over. Og så kravler man ind i den her, man kunne fristes til at kalde det en offerrolle. Det er selvfølgelig ikke sådan, det er tænkt, når man kravler der ind. Men det er i hvert fald der, hvor man kommer til at kravle ind. Og så kan man så sidde der og vente på, at nogen kommer og gør noget. Det skal ikke være mig, der skal gøre noget. Nogen andre skal komme og gøre noget, for at gøre mig glad igen. Eller for at gøre mig tilfreds. Så kan jeg så sidde og holde øje med, om de gør det rigtige, eller de ikke gør det rigtige. Der er ikke så meget fremdrift i den position. Man sidder bare der og venter, og er sådan rimelig meget overladt til, hvad andre de kan finde på at gøre, for at få løst det her rod. Så jeg vil foreslå, at hvis du nogensinde skulle havne der igen, jeg ved ikke, det kan godt være, at det ikke sker for dig længere, det gør det for mig en gang imellem, så går jeg og bliver vældig, vældig sur, træt af det og ked af det og skuffet frem for alt. Og i stedet for at sidde der og være skuffet, så er muligheden der altså for at gøre noget andet. Du kan bestemme dig for, at du vil lægge mærke til det, der faktisk er godt nok. Alt det, som du holder af ved andre mennesker, alt det, du sætter pris på ved dit liv, som det er lige nu. Når du gør det, så begynder du lige så stille at skabe en helt anden tilstand inden i dig. En fornemmelse af, at det faktisk er okay, livet er egentlig godt nok. Og jo mere du sætter fokus på det, der virker, jo mere du sætter spotlight på det, jo mere fylder det inde i dig. Jo nemmere er det så også for dig, fordi det kan du godt sidde og tænke nu. Hvad så med de ting, der altså skal laves om på, fordi det er ikke godt nok. Så har du muligheden for, når du først har givet dig selv lov til at være opmærksom på alt det, der faktisk er godt nok, så kan du begynde lige så stille at foreslå, eller bede om, eller sige, at du egentlig godt kunne tænke dig den der forandring, hvad det nu måtte være. Altså for eksempel, hvis nu min chef har en tilbøjelighed til aldrig nogensinde at hilse på mig, når jeg kommer på arbejde, så kan jeg jo godt oparbejde sådan en, garanteret når jeg kommer i dag, så hilser han heller ikke, og det gør han heller ikke, og så kan jeg blive endnu mere sur over det. Jeg kan også gøre det, at jeg i stedet for tænker på, hvad sætter jeg egentlig pris på hos ham som chef? Men jeg sætter egentlig pris på, at han er rigtig god til at passe på sine medarbejdere. Jeg sætter egentlig pris på, at han gør rigtig meget for at høre til, hvordan vi har det på alle mulige andre tidspunkter. Bare ikke om morgenen. Og så kan jeg jo sige det til ham. Så kan jeg sige, jeg synes faktisk, du er en super god chef. Jeg er rigtig glad for dig. Og ved du hvad? Jeg bliver endnu mere glad, hvis du hilser på mig om morgenen. Eller jeg synes, det kunne være så fedt, hvis du lige siger godmorgen, når jeg kommer. Det er sådan et meget konkret eksempel. Og det kan du selvfølgelig også bruge i forhold til din ægtefælle, eller dine kolleger, eller dine naboer, eller whoever, som du har et eller andet på. Det har vi jo rigtig, rigtig tit på hinanden. Så gør noget ved det.